Her er Mads. Han er rimelig class. Det der er interfasen. Cellen er endnu ikke i deling, og kromosomerne er ikke synlige. Kromosomerne fordobler sig i denne fase. Det der er profasen. Her er cellens kromosomer blevet fordoblet, og de er trukket sig sammen, så derfor er de blevet synlige. Det der er metafasen. Her ligger de fordoblede kromosomer sig i cellens midterplan. I hver ende af cellen sidder nogle strukturer. De hedder centrioler. Det der er anafasen. Her bliver kromatiderne i fordoblet kromosom adskilt, i det tændtrådene trækker dem til hver sin ende af cellen. Det der er telofasen. Her deles cellen på midten. Nu har cellen delt sig, og vi er igen i interfasen. Så kan cellen på ny lave mitose. Det var lidt om mitose. Og hvad kalder vi det, børn? Golden Standard!